Så Lone, så ja. Står vi i et hus her i Tórshavn. Hvad lyder opgaven på? Opgaven lyder på, at der er fugt op på loftet. Årsagen til, at de har bedt dig at komme, det er fordi, ja. At de har en fornemmelse af, at der måske er blommet soppel her i huset. Ja, det er nemlig rigtigt. Og så vil de gerne have mig til at undersøge huset for at finde ud af, om der er noget galt. Om der er nogle kilder til luftforurening her i huset. Er der problemer med lofter generelt? Ja, men det er det generelt, fordi at altså man kan lave lofterne så tætte, så alt dampen fra beboelsen, den kommer op, og så sætter den sig som fugt i luftpladerne. Ja, men nu er det her det som vi kalder orb thrower. Ja, det er så. Og det skulle så altså være lidt af en garant for at det bliver tørret ud. Jamen, det er rigtigt, ja. Men det er måske ikke tilfældet her. Altså, der kommer noget vand ind et eller andet sted. Er det det, vi måske har i gang i? Ja, lige præcis. I gamle huse, der er der ofte problemer med, at der er lækage fra taget og så ned i loftet. Så jeg kan allerede se, at spærrene, de er ramt af skimmelsvamp forskellige steder. Hvis du kigger her, så er der... Der er stadigvæk fugtigt, ja. Og man kan se på farven. Det sorte og det hvide, man kan se her, ja. det er skimmelvækst. Det kan så være, hvad det hedder, gammel og nyt, alt efter om det er vådt eller udtørret. Ja. Og udtørret skimmelsvamp er lige så farlig som våget skimmelsvamp. Det skal man være opmærksom på. Ja. Fordi at tør skimmelsvamp indeholder stadigvæk mykotoxiner og afgiver en masse fragmenter og partikler til indluften. Så det er vigtigt at få fjernet både den levende og den døde skimmelsvamp, for at være helt sikker på, at man har et sundt indeklima. Det er et gammelt loft, og det er godt ventileret, fordi der er en masse sprækker og ravner og så videre. Så det jeg vil kigge efter, det er, om der er nogle lækager. Og der er lavet et forarbejde her med at tage, rockwool af, for at man kan se pladerne, og det er rigtig godt, når man går op og kigger på et loft, fordi så kan man se, om der har været nogle lækager på loftet. Det er altid en god idé, og hvis man skal føre nogle slanger og rør og sådan noget op over loftet, og der skal varm fugtig luft igennem, så er det en god idé at, så det er en god idé at isolere dem her på loftet, hvis de skal føres op over loftet. Fordi at der er dannes kondens ind i rørene, som kan rende ned i for eksempel M-hætten og ødelægge den. Der er dannes kondens hernede, og der er en lækage i røret, så har du en vandskade lige her. Spærrene, de er ramt af skimmelsvamp mange steder, så det vil være en god idé at få enten vasket dem ned med biowash, eller få dem slippet ned. Hvad er det for det materiale, du anbefaler? Biowash? Biowash, ja. Det er fra Kefa International Danmark. Mm-hmm. Det er nogle produkter, som de forhandler. Ja. Eller som jeg forhandler her op på Færøerne. Og det er meget effektivt mod skimmelsvampe og bakterier. Og hvis man bruger biowash, så, så er man i hvert fald fri for svampe og bakterier. Men det forudsætter, det er, at væggen og materialet, som man afrenser, spærer og sådan noget, de skal være tørre. Mm-hmm. Så det første, man skal gøre, det er at stoppe kildens fugt. Ja. Det er det vigtigste. Altså nu anbefaler du et produkt, som du selv sælger, men er der andre produkter også, der gør det samme, altså, som folk kan spørge hos deres lokale maler eller et eller andet? Jamen det er der. Ja. Der findes jo de gængse rensemidler, rotalon og klorin. Så der findes også andre produkter, som man kan bruge. Jeg tager lige nogle billeder, så familien kan se på billederne, hvor der er fugtigt. Der er det blevet nødt til at fjerne. Ja. Det der, det kan du ikke rense af på nogen måde. Og der er saltudtræk på skorstenen, også kan du se de hvide blamager der. Ja. Skorstenen, den er også uisoleret heroppe på loftet, og hvis skorstenen den er i brug, så danner det løbesud inde i skorstenen
Den relative luftfugtighed op på loftet, den er 70,7. Og det er alt for højt. Den skal helst ned på, under 60. Så det kræver, at der kommer noget ventilation deroppe, eller der skal gøres noget ved loftet. Det er lækagerne allerførst. Ja. Lækagerne skal stoppes alle sammen. Fordi hvis man begynder at gøre noget ved skaderne, før at kilden til fugten er stoppet, så vil det bare fortsætte i en uendelighed. Og det er noget avanceret stof, altså, som skal sendes udenlands til analyse? Det bliver bare sendt til Danmark. Mm-hmm. Man kan også købe måleudstyr, og så måle skimmelsvampe, biomassen direkte. Men jeg har valgt at sende det til Danmark til analyse. Hvor lang tid tager det at få svar? Det tager 3-4 dage. Jeg sender dem altid per ekspresbrev, sådan at jeg er sikker på, at jeg ved, hvor pakken den er. Og så får man svar i løbet af 3-4 dage. Yeah. Man dypper den først i en steril væske, og så skraber man området, sådan at alt skimmelsvampe biomassen den sætter sig i vatpinden. Så får man svar på skimmelsvampe biomassen, og det kan så ligge. Den kan ligge i området fra 0 til 25. Der skal man ikke bekymre sig. Det ligger på normalt baggrundsniveau. Så kan den ligge på niveau B. Det er mellem 25 og 250. Der skal man være opmærksom og finde ud af, om der er nogle problemer. Og så kan den ligge helt op i en C. Det er over 250. Og der bliver man nødt til at slå alarmen.